skal have et billede af Mugabe. Hvem tæller mest i telefon? Du, lad være for at spille dum. Det ved jeg. Altså, der er jo en kalender, der skal gå op, men jeg prøver faktisk at lade være. Jeg synes, det går bedre. Nummer 3. Hvem har det mest originale backstage-krav? Jeg kan ikke sige det her, når det bliver filmet. Så lad os lige høre. Er du fucking med? Jeg synes faktisk, det er meget hyggeligt, at der ligesom er gjort nogle krav. Det er lidt ligesom at bestille en burger uden løg, så ved du, den er frisk. Du ved bare godt, hvad du vil have. Jeg har sagt, det skal være uden ost. Jeg er laktoseintolerant, ikke? Der kommer et eller andet ret, og jeg som almindelig menneske kan se, der er fløde i den der, så står der en kok. Nej, der er ikke fløde i. Du kan godt høre det. Kan fucking høre det. Esbjerg, mand. Kæmpe respekt til Esbjerg. Nej, det er Esbjerg. Esbjerg. Elsker Esbjerg. Vi vil bare lige sige, kæmpe skud til Esbjerg og Birkerød. Jeg skal et billede af Mugabe, når vi bliver... Hvem kommer mest for sent? Kan jeg få et større billede? Det passer ikke. Det passer simpelthen ikke. Hold da kæft. Jeg vil også sige, der vil jeg faktisk også sige, du er kommet op med et nyt fænomen. Er jeg det? Jeg er godt forsinket. Hvem er mest nervøs, lige før man skal ind foran publikum? Den er svær. Er vi alle sammen på Habane? Jamen, hvorfor er det mig så? Jeg er da ikke nervøs. Hvorfor tager du dig selv? Nu bliver jeg nervøs.